Hvad lærer af, skat? Den her tot sidder så stadigvæk fra i går, uden en elastik i. Jeg er faktisk lige ved at gøre mig klar. Vi rejser til Mallorca i dag. Så er jeg lige ved at lægge makeup og skal også lige have ordnet det her hår, pakket det sidste i kufferten. Men nu kommer jeg lige tænke om, at jeg gerne ville have mig en kop kaffe. Så jeg er altså lige smuttet over til kaffemaskinen her. Tænker lidt, at jeg skal lave mig en iskaffe, fordi det kunne jeg faktisk rigtig godt. Og vi har noget mælk, der skal bruges. Det føler jeg meget genialt, at jeg lige kan lave mig en iskaffe og bruge lidt af det. Så det er simpelthen det, vi lige starter den her vlog ud med. Så er jeg altså klar her med mine tre toilettasker. Det virker sådan lidt overdrevet, men de er altså heller ikke fyldt helt op. Herover der har jeg, vi har de Alma her, der leger med den der. I den her, der har vi hudpleje. I den her, der er der sådan noget som solcreme og creme og noget til håret i den her lomme. Og så i den sidste her, der er min makeup. Så det er altså delt rigtig godt op her og er et godt overblik. Og den her toilettask, den fik jeg lige af min mormor i går. Lidt random, men den er altså ret fin, synes jeg. Og lige min første kuffert er hermed lukket. Jeg ved ikke, om der er så meget strøm på den der vægt. Hvad laver du, skat? Hop op. Jeg tror endelig langt om længe, vi er ved at være klar. Det her, det er lige det sidste, vi skal have med ud i bilen. Et par tasker. Alma, hun er mega træt, men vi har nemlig timet det med, at hun kunne sove i bilen på vej over. Så vi kører altså afsted nu her. Ja. Simon, han er lige ved at pakke det sidste ud i bilen. Og så er vi altså ellers bare klar til at smutte på ferie. Nu er alt og alle pakket herude i bilen, og vi er kørt afsted. Alma hun sidder herovre, og jeg er max klar til at sove nu, altså jeg håber, hun falder hurtigt i søvn. Min plan er, at på turen derover, vi skal forresten flyve fra Billund, det skal jeg måske lige huske at sige. Klokken den er 10:30, og vi skal flyve klokken 2:30 først, så vi er faktisk i god tid, vil jeg sige. For en gang skyld. Men min plan på vej over til Billund, det er, at jeg lige skal lave lidt arbejde. Jeg har både noget arbejde fra telefonen, og så tænker jeg også, at jeg skal i gang med at redigere nogle vlogs. Så det er simpelthen det, den her time tid halvandenagtigt skal gå med. Der er faktisk ikke så forfærdeligt langt derhen. Vi er kommet ud af bilen. Alma, hun vågnede den to minutter, så nu ligger hun altså her. Jeg har lige prøvet at gå og viske lidt, men jeg tror altså, hun er vågen. Så hun har bare fået en lille lur. Det er også meget fint. Men vi er bare ready, ready til at komme afsted. Vi er her i voldsom god tid. Det ligner jo ikke os, eller mig i hvert fald. Men nu er vi i hvert fald bare over til lufthavnen. Den ligger lige derovre. Så skal vi ind og finde et toilet. Ellers så skal vi selvfølgelig bare alle de der normale lufthavnsting. Aflevere kufferter og igennem security og alt det der. Hej. Hvad har du i hånden? En tandbørste. Wow. Så står vi her og venter på hjælp på at få tjekket det her ind. Så kom vi igennem security. Fars taske blev lige taget ud, fordi han havde åbenbart puttet en lille tandpasta i en 4 liters pose. Vi har fundet en lille klapvogn. Vi skulle aflevere vores klapvogn, så den kan komme sådan ind i flyet, så det er så meget smart, at vi har sådan nogle små nogen, man lige kan låne. Hvor er vi kommet hen, skat? Hun sidder seriøst bare og snakker den. Hun var lidt gnaven igennem security, fordi hun er sulten. Godt, vi har en masse snacks med. Nu er vi simpelthen kommet herop, og jeg skal faktisk lige finde noget herop. Måske vi skal finde nogle snacks til Simon og jeg. Men ellers så skal jeg faktisk lige finde noget til min øjenbryn, fordi jeg kan se, at jeg har næsten ikke mere øjenbrynsprodukt. Det tror jeg lige, jeg skal prøve at finde her. Er det halvanden time? Det er sjældent, at jeg bruger tid. Nå jo, nu skal vi bare slappe af og vente. Vi skal måske lige finde noget frokost. Er det ikke en god idé? Lavkagehuset. Nå, er der noget deroppe? Deroppe. Hvor er du på en frit, skat? Vi har lige sat os for at spise lidt frokost. Der var en herovre, der var ret sulten. Så nu får vi altså lige tanket lidt op her. Holder du fej i hånden? Du skal holde godt fast. Du holder mig i hånden. Nu skal vi altså ned her og lige få tiden til at gå lidt. Så.
Vi har nemlig lige set på skærmen, at vores flyver er forsinket. Det er kun sådan noget, at det er kun et kvarter, der er forsinket faktisk. Så det er jo godt, at vi er kommet i god tid lige præcis i dag, hvor flyveren bliver forsinket. Så nu retter vi bare ned og kigger lidt i butikkerne hernede, tænker jeg. Så jeg har lige købt de her to bøger, fordi hvis man købte en, så fik man halv pris på den anden. Hvor mange af jer gætter på, at jeg overhovedet når at få læst noget af dem her? Oh. Jeg tror, du får læst en lille smule i den ene. Tror du det? Jeg føler, det lyder meget godt, det her. Så det glæder jeg mig lidt til at håbe, at jeg får læst noget. Jeg gad godt at være bedre til at læse flere bøger. Nu skal vi altså lige finde vores gate, fordi det er ved at være tid. Det er jo som sagt forsinket, men nu er det sådan set ved at være tid, til vi går derover. Vi har fundet os godt til rette heroppe på flyet, og vi sidder på række nummer 1. Så det er seriøst helt perfekt. Det betyder nemlig, at vi har ret meget benplads her, som vi kan se. Virkelig luksus, især når man har sådan en lille en her med. Alma, hun er så godt nok lige faldet i søvn, så hun ligger altså lige her og bobler. Så ja, nu har jeg faktisk lige fundet min computer frem herover, og så tænker jeg lidt, at jeg vil sidde og lave lidt arbejde på den. Lige udnytte tiden her, mens de to andre tager en lur, og vi alligevel er op og flyve. Så nu vil jeg altså i gang med at redigere lidt video. En lille update herfra, så er vi kommet ud af flyveren. Vi har fået vores kufferter og vores barnevogn, og det går simpelthen bare så smooth hver gang. Det gik sindssygt hurtigt, vi var ude at tisse, og så kom vi tilbage, og så var kufferterne der. Så nu der skal vi lige ud og finde et lille lift. Simon han aner faktisk ingenting herfra. Han aner ikke engang, hvilket hotel vi skal på, fordi at jeg spurgte, om han ville have det som en overraskelse. Så ja, vi skal ud og finde et lift, og så skal vi have en hotel. Jeg har booket en til at komme og hente os, og det er så åbenbart en kæmpe vogn, vi bliver hentet i her. Men der er altså det her børnesæde nemlig. Jeg tænkte bare, det var lidt smart at booke på forhånd, så vi sådan havde autostolen. Så du klar til at køre bil, skat? Så får vi lige rykket sædet der. Det var smart. Ja. Ej, ja. Du sidder bare lidt og slapper af. Så er vi bare godt kørende her. Simon og Alma, de sidder altså her foran. Jeg sidder lige i række nummer 2, og så er der simpelthen en række mere her om bagved. Det var ikke lige meningen, det var sådan en voldsom bil, jeg skulle booke, men det er åbenbart det, der kom. Grunden til, at de sidder herom, det er faktisk fordi, at jeg tænkte, at jeg lige ville finde min computer frem og sidde og redigere lidt video. Og i flyveren, der fik jeg faktisk redigeret en hel video og gemt den, så nu tænker jeg lidt at gå i gang med at redigere den vlog, som jeg er i gang med at filme her i dag. Så vi ankommet til hotellet. Vi er ved at få vores ting ud af bilen. Det var da en god køretur. Åh, hej skat! Der er vores kufferter der. Det her, det er simpelthen hotellet. Hvor skønt! Prøv lige at se udsigten. Ja, hvad er det? Det er en cykel. Nu skal vi altså lige ind og tjekke ind, og så skal vi op og se vores værelse. Og jeg glæder mig til at se Simons reaktion. Så er vi bare på vej hen til vores værelse. Der må være en elevator et sted. Så vi var jo på tredje sal. Lige så højt op, man kan komme. Hvor er du så? Okay, så er vi værelse nummer 1. Det må være hernede i hjørnet. Ja. Flot. Det her, det er så badeværelset og badekar. Der ved man godt, hvor man kan finde mig senere. Så er der toilet. Der er i hvert fald masser af plads, ja. Kæmpe spejl her. Skal vi gå udenfor og kigge? Ja, det er op. Lad os se, så kan man gå op, ja. Jeg vil godt lige se, hvor er en trappe. Wow, venner. Look at this. Se, så har vi aftensolen derovre. Det er så udsigt over hele hotellet, det her, må det være. Og se lige her. Kan man kigge ned i? Tada. Det er varmt. Ej, dejlig varm. Så er der boblebad, du. Det er perfekt temperatur til dig, skat. Det er lige den temperatur, du skal have. Jeg mærker det, ikke? Okay, en stær allerede på vej. Det var simpelthen vores hotelværelse. Det er sygt lækkert, ja. Så går vi nederne igen. Det er simpelthen her, vi skal være de næste 5 dage. Vi skal jo ikke være her i en uge, fordi at påsken var ikke så længe desværre. Men vi tager simpelthen det, vi kan få, så det her det er bare mega lækkert og mega dejligt, og det glæder vi os til også bare at slappe af. Nu tror jeg simpelthen, vi skal finde noget at spise. Klokken den er 7 nu, og Alma hun skal sådan set også i seng på et tidspunkt, inden så forfærdelig længe, tænker jeg. Du er også lidt træt, skat. Ja, det er dig.
Jeg har lige skiftet tøj. Det er lidt køligt her. Nu skal vi altså ned og finde noget mad. Jeg tror måske bare, vi tager sådan en buffet-restaurant her. Det er sådan et all-inclusive sted, men vi har kun betalt for morgenmad, fordi vi gerne vil ud og spise. Nu er det bare blevet sent, og vi er mega sultne, så vi skal egentlig bare have noget hurtigt. Venner, vi er inde i buffeten, og min mad den ser sådan her ud. Jeg er virkelig glad for, at vi ikke har taget all inclusive den her gang, fordi vi skal altså lige ud og opleve lidt af Spanien, føler jeg. Det er meget fint for i dag, tænker jeg. Det vigtigste er bare lige, at vi får noget at spise. Får du lækkerier derovre? Så har jeg lige hentet ægte buffet-dessert, det her. Og så var der åbenbart dragefrugt. Jeg føler, jeg har smagt den gang, hvor det smagte ret godt. Men nu skal jeg prøve at taste-teste det igen. Ej, hvad smager det af? Det smager ikke rigtig af noget. Nå, men nu skal jeg i gang med min chokolade-mousse her. Er det så lækkert, skat? Titte bæ, hvor er du? Titte bæ! Titte bæ! Alma, hun har simpelthen lige været i bad, og nu er hun altså klar til at komme i seng og sove. Jeg har lidt plan om, at jeg skal have mig et kærbad, fordi mit hår skal virkelig vaskes. Vi har jo jacuzzien deroppe, men jeg tror, vi gemmer den til i morgen. Klokken er blevet 10 nu, så det er virkelig også på tide, at Alma hun skal i seng. Men det er sådan set det sidste, der skal ske i dag, så jeg tænker faktisk bare, at jeg vil få afsluttet vloggen her. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med, og der kommer selvfølgelig flere vlogs. Jeg regner i hvert fald med, at jeg minimum skal filme en vlog mere herfra. Ellers så kan I hoppe ind og se vores pakkevlog hertil. Jeg holder jer selvfølgelig også en masse opdateret inde på min Instagram. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!